Du kan ikke købe din frihed med blodpenge. Du kan kun sælge den. Bismillah. Her er lidt levede erfaringer til mine yngre brødre. Jeg håber virkelig, I vil tage imod det. Når man ser de her musikvideoer, ikke? De her gangster-rap musikvideoer, så viser de dig rigtigt deres guldkæder, deres dyre biler, pengesedler, der flyver op i luften. Det her, det er livet. Ikke? Og det kan godt være, at du tænker, okay, det der, det er livet. Det er anerkendelse. Det er at høre til. Det er respekt. Det er magt, det er broderskab, loyalitet. Problemet er bare, hvad de ikke viser dig i de her musikvideoer, ikke? Det er angst, traumer, PTSD. De viser jer heller ikke, hvordan det egentlig føles at være buret inde som et dyr. At forstå, at man ikke har overvundet systemet, men at man er blevet institutionaliseret. Så bliver du bare et eller andet nummer i systemet. Så kan det godt være, at dine shababs, de bilder dig ind, at de er der for dig, at de ikke har glemt dig. De nok skal støtte dig og sørge for din familie. Men det er jo lige meget. Du sidder i fængsel alene. Der er ikke nogen af dine brødre, der er sammen med dig inde i Habes. Du står til ansvar for dine egne handlinger. Viser dig heller ikke følelsen af, hvordan det egentlig føles, når du skal have begravet din egen bror. Ham du voksede op med, som lige pludselig er væk og aldrig kommer tilbage igen. Og så kan det godt være, at der er nogen, der synes, det er sejt. At der er en eller anden form for martyrdom over det. Men de viser dig jo heller ikke, hvad det egentlig gør ved familierne. Hvordan familierne bliver ødelagt. For altid. Det kan aldrig nogensinde gøres om. Der vil altid være et kæmpe hul i deres liv. Og så kan det godt være, at tid heler alle sorg. Men det fjerner ikke arne. Og hvis du tænker, så kan han lære det. Så bare husk, at dine fjender, de ser også sådan på dig. Så når du ryger, så kigger de også på samme måde på dig. Så er de heller ikke ondt af din familie. Så ser de også bare på din familie, som om det er skrald. Som om du er skrald. Og resten af samfundet har ikke ondt af dig. Tro mig, det har de ikke. Prøv at se. Du kan ikke købe din frihed med blodpenge. Du kan kun sælge den.